Koralrev er nogle af de mest komplekse og farvefulde tropiske økosystemer og kan konkurrere med regnskove i henhold til mængden af liv. Koralrev er opbygget af små organismer, som er hjem for nogle af de mest fascinerende planter og dyr i verden. De smukke koralrev fanger folks opmærksomhed, og de indeholder en utrolig mængde af ressourcer, både for lokale og for alle os andre. Forvekslet med klipper eller planter, selvom det egentlig er en samling af koraler. Der findes mange forskellige koraller, og normalt bliver de kategoriseret som værende enten hårde eller bløde. Hårde koraller vokser i kolonier, og det er dem, som danner et koralrev. De er opbygget af kalksten, og til sidst bliver de lige så hårde som sten. Bløde koraller er bløde i deres struktur og ligner andre undervandsplanter. Koralrevene verden over indeholder mere end 25% af alt liv i havet. De er et af de mest komplekse økosystemer på jorden og er hjem for mere end 4.000 forskellige typer af fisk, 700 forskellige typer af koraller og tusindvis af andre planter og dyr. En god måde at beskrive et koralrev på er ved at tænke på det som en travl by, hvor bygningerne er koraller og hvor tusindvis af indbyggere kommer og går. Som I kan se på kortet her, findes koralrev i mere end 100 lande verden over, og de formede sig for mere end 50 millioner år siden. Dog er de fleste koralrev i dag omkring 5-10.000 år gamle. Størstedelen er beliggende i Stillehavet, det Indiske Ocean, Caribien, det Røde Hav og i den Arabiske Golf. Dog vokser koraller også andre steder, som f.eks. ved Færøerne og i Norge, hvor der er koldvandskoralrev. På verdensplan er det anslået, at koralrev dækker 284.300 kvadratkilometer. Koraller vokser bedst i vandtemperaturer imellem 21 og 29 grader. Det er dog muligt for mange bløde koraller at vokse både i koldere og varmere vand. De fleste koraller er på steder med under 50 meters dybde, og de fleste koraller vokser dårligt, når de kommer under 30 meters dybde. Koralrevene er mere end uvurderlige for lokalbefolkningen over hele kloden. De fungerer som fiskegrunde, er kilde til mange naturressourcer og derud tiltrækker de turister. I de seneste årtier er de kommet ud under stor pres på grund af menneskelige aktiviteter. Som følge begynder mange koralrev at vise tegn på slid, blegning og ødelæggelse. Koraller vokser meget langsomt, og hvis de ødelægges eller fjernes, så kan det tage mange år, før de kommer sig eller bliver erstattet af nye. Naturlige hændelser som flodbølger kan skabe ødelæggelse på koralrev, men visse menneskelige aktiviteter er lige så destruktive, hvor især dynamitfiskeri, indsamling af koraller og den globale opvarmning er de vigtigste årsager. Der er dog mange måder, dykkere kan hjælpe med at beskytte de rev, som alle dykkere gerne vil dykke på hvert år. Du skal aldrig røre ved levende revorganismer med din krop eller dit dykkerudstyr, og have styr på dine fingre, da deres kraft kan skade organismer og store korale arealer. Du skal ikke bruge for store bevægelser, når du er tæt på revet, fordi vandturbulensen kan skade de skrøbelige revorganismer. Sand kan lægge sig på revet og derved dræbe korallerne, som ikke kan forlys, så derfor skal dykkere passe på at ikke at hælde sand op på dem. Snorklere skal også passe på, når de træder vande på lavt vand. Du skal aldrig stå oven på koraller, også selvom de ser meget robuste ud. De tager meget hurtigt skade, selv af den mindste lille berøring. Tag eller køb aldrig konkylier, koraller, søstjerner eller andre souvenirs fra havet. Hvis du er dykker eller er på snorklingudflugt, så tag altid dit skrald med tilbage, så du kan smide det ud de rigtige steder. Det må på ingen måde havne i vandet. Et godt motto er, leave nothing but bubbles. Lad være med at fodre fisk, selvom det virker harmløst, men det påvirker også økosystemets naturlige artssammensætning og gør fiskene utrolig aggressive. Det kan også være meget usundt for fiskene og for foder, der ikke er en del af deres naturlige føde. Så hvis du nogensinde beslutter dig for at tage ud og dykke eller snorkle et koralrev, så husk på disse råd, så vi kan bevare en af verdens vidunder.